Velkommen til alle jeres små vikinger og andre seje børn, der følger med. I har siddet lang tid nede i lockdown, har I ikke? Det har jeg svaret på, fordi det er jeg. Så derfor har vi lavet et kanon træningsprogram til jer derude, så I kan komme i tip-top form, efter I har siddet ned og kedet jer helt vildt. I har siddet sådan her, I har siddet sådan her, og nu sidder vi sådan her. Så velkommen til. Vi har nogle seje øvelser, nogle svedige øvelser og nogle, der bliver rigtig hårde. Men I skal nok komme igennem det, fordi det kan jeg, og så ved jeg, I kan. I kan ikke komme på stadion, I kan ikke være sammen med jeres venner, som I plejer, men I kan lave det her program 5-10-20 gange om dagen, hvis I vil. Så derfor starter vi. Jeg har taget min seje iPad med. Den er her. Vi skal igennem forskellige øvelser. Vi skal igennem sprællemand, vi skal igennem lunges, vi skal igennem armbøjninger, vi skal igennem planke, vi skal igennem knæløft på stedet, og så er der pause, og det kan man gøre 2, 3, 4 eller 5 gange, så meget man vil. Om 10 sekunder starter jeg tiden, og så kører vi altså. Så følg med derude. Start, og vi kører de sprællemand. Prøv at se her. Helt ud. Man kan også lave den her. Vende sig bagud, foran. Det gør man 30 sekunder, også hurtigt, hvis man kan det. Sådan her gør man. I kan både tage jeres mor og far med, og også de kan komme i gang. De har stået i køkkenet og lavet mad til jer, imens de sidder og spiller computer. Så få dem med. Der er 10 sekunder igen. Jeg kan allerede mærke, at jeg begynder at få varme stille og roligt. Kan man høre på min åndedræt? Og vi kører hop, hop. Og der er 5 sekunder igen. Og så er den første tiltrængte pause, der er den nu. Imens i pausen, så kan man lige strække ud. Vi har 20 sekunder. Op med den ene. Med den anden. Måske også lige køre baglåret med, hvis den gamle far kigger med dernede. Kan han komme ned? Ej, jeg kan godt komme ned i hvert fald. Vi kører om 5 sekunder, så kører vi lunges. Den er altså også en hård øvelse, så det er vigtigt, at vi er klar. Og vi kører. 1. 2. 3. 4. 5. Og jeg mener, man. Det er noget program, vi har lagt her til jer. Men kan jeg det, så kan I også. Det ved jeg. I har masser af energi, når I sidder og spiller. Hvad hedder det? Fortnite og Counter-Strike og helt mod viden. Og vi kører. Og vi kører. 10 sekunder igen. Jeg kan også godt lave den til bage med benet. Så kan man få begge sider med. Og tid. Så kan vi strække indersiden på låret her, før vi kører armbøjninger. Vi laver 5 sekunder af de seje armbøjninger, og 5 sekunder af de mindre seje armbøjninger, så alle kan være med. Og vi har 10 sekunders pause mere. Puha. Har jeg en stol med? Det har jeg ikke. Øv. Vi kører om 4 sekunder med armbøjninger. Er I klar? Og værsgo. Kør den op her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så kan man også lave den her, så det bliver rigtig hårdt, så lige kører den ned her. Og 1, 2, 3. Kom så, Anders Schwarzenegger. 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Pause. Og man får også varme, kan jeg fortælle dig. Jeg har altså sved på vandet nu. 20 sekunders pause, så kører vi den klassiske knæløft på stedet. Og det er helt op, kan jeg godt sige til jeres mor og far, hvis de er med i køkkenet. 10 sekunder mere. Min åndedræt er hårdt. Puh, så kører vi om 30 sekunder. 2, 1 og... Øj, prøv at se. Jeg er helt op nu. Jeg starter højt. Kan jeg holde mig helt til vejen? Det ved jeg ikke, men lad os køre. Så kører vi. Hop og hop. Jeg bliver ved. Puh, jeg synes, tiden står stille. Men de skal blive ved. Kom så. Og jeg holder den. Der er 10 sekunder igen. Tæl med derude. Kom. 5. Ja tak. 2. 1. Tid. Puha. 20 sekunders pause. Jeg ved godt, det er hårdt og varmt derude. Nu har jeg altså 20 sekunders pause, før den planke er der. Så er vi altså igennem første omgang. Og så skal vi køre den 4 gange i alt. Men nu har vi lige 10 sekunder til at køre planken. Så hold fast derude. Jeg ved godt, det er varmt i stuerne. Det er koldt udenfor. Men indenfor er det varmt og svedigt. Vi kører om 3 sekunder. Vi kører en god gamle planke. Og det er ned og ligge på den her. Hold numsen strakt. Ryggen lige. Og så ligger vi her 30 sekunder. Hvis du er rigtig god, så kan du lige løfte benene en gang imellem. Høp. Ned igen. Høp. Og sådan kører vi. Så kan I ligge og tænke over, I skal lave lektier, når I er færdige, fordi det er sjovere at spille computer og PlayStation, når I gerne vil blive kloge. I kan gå ud i haven og lave en tur. Og så er I 5 sekunder igen, kan jeg se. Hold den helt strakt. 2. 1. Værsgo. Nu har jeg altså varme.
nu har vi et minuts pause derude. Så kører den her 4 gange. Så kan jeg sætte jer tilbage i sofaen og spise chips og agurkestænger. Det har cirka taget 5-6 minutter, kan jeg se. Med pause. Dejligt effektivt og dejligt hårdt. Nu kan I gøre det her 3 gange eller 4 gange. Men i hvert fald 3 gange, synes jeg. Om man så er 8 år, eller 9 år, eller 6 år, eller man bare er sej og 12 år. Yes! Om 10 sekunder starter jeg tiden, og så kører vi altså. Så følg med derude. Yes! Start, og vi kører de sprætter, mand. Prøv at se her. Helt ud. Der kan også gå lave den her. Vende sig bagud, foran. Det gør man 30 sekunder, også hurtigt, hvis man kan det. Sådan her gør man. I kan både tage jeres mor og far med, også I kan komme i gang. De har stået i køkkenet og lavet mad til jer, imens I sidder og spiller computer. Så få dem med. Der er 10 sekunder igen. Jeg kan allerede mærke, at jeg begynder at få varme, stille og roligt. Kan man høre på min åndedræt? Og hop, hop. Og der er 5 sekunder igen. Og så er den første tiltrængte pause, der er nu. Imens i pausen, så kan man lige strække ud. Vi har 20 sekunder. Op med den ene. Med den anden. Måske også lige køre baglåret med, hvis den gamle far kigger med dernede. Kan han komme ned? Ej, jeg kan godt komme ned i hvert fald. Vi kører om 5 sekunder, så kører vi lunges. Den er altså også en hård øvelse, så det er vigtigt, at vi er klar, og vi kører. 1, 2, 3, 4, 5, og jeg mener, man. Det er noget program, vi har lagt her til jer, men kan jeg det, så kan I også, det ved jeg. I har masser af energi, når I sidder og spiller, hvad hedder det, Fortnite og Counter-Strike og helt mod viden. Og vi kører, og vi kører. 10 sekunder igen. Jeg kan også godt lave den til bage med benet. Så kan man få begge sider med. Og tid. Så kan vi strække indersiden på låret her, før vi kører armbøjninger. Vi laver 5 sekunder af de seje armbøjninger, og 5 sekunder af de mindre seje armbøjninger, så alle kan være med. Og vi har 10 sekunders pause mere. Puha. Har jeg en stol med? Det har jeg ikke. Øv. Vi kører om 4 sekunder med armbøjninger. Er I klar? Og værsgo. Vi kører den op her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så kan man også lave den her, hvis det bliver rigtig hårdt, så lige køre den ned her. Og 1, 2, 3, kom så Anders Schwarzenegger. 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Pause. Og man får også varme, kan jeg fortælle dig. Jeg har altså sved på banen nu. 20 sekunders pause, så kører vi den klassiske knæløft på stedet. Og det er helt op, kan jeg godt sige til jeres mor og far, hvis de er med i køkkenet. 10 sekunder mere. Min åndedræt er hårdt. Puh, så kører vi om 30 sekunder. 2, 1 og... Øj, prøv at se. Jeg er helt op nu. Jeg starter højt. Kan jeg holde den hele vejen? Det ved jeg ikke, men lad os køre. Så kører vi. Hup, og... Jeg bliver ved. Puh, jeg synes, tiden står stille. Men I kan blive ved. Kom så. Og jeg holder den. Der er 10 sekunder igen. Tæl med derude. Kom. 5. Ja tak. 2. 1. Tid. Puha. 20 sekunders pause. Jeg ved godt, det er hårdt og varmt derude. Nu har jeg altså 20 sekunders pause, før den planke er der. Så er vi altså igennem første omgang. Og så skal vi køre den 4 gange i alt. Men nu har vi lige 10 sekunder til at køre planken. Så hold fast derude. Jeg ved godt, det er varmt i stuerne. Det er koldt udenfor. Men indenfor er det varmt og svedigt. Vi kører om 3 sekunder. Vi kører en god gamle planke. Og det er ned og ligge på den her. Hold numsen strakt. Ryggen lige. Og så ligger vi her 30 sekunder. Hvis du er rigtig god, så kan du lige løfte benene en gang imellem. Høp. Ned igen. Høp. Og sådan kører vi. Så kan I ligge og tænke over, I skal lave lektier, når I er færdige, fordi det er sjovere at spille computer og PlayStation, og I gerne vil blive kloge. I kan gå i haven og lave en tur. Og så i 5 sekunder igen, kan jeg se. Hold den helt strakt.
2, 1. Værsgo. Nu har jeg altså varme. Tak fordi I så med. Nu har jeg tørt svedet af panden, og så lad os sige, før vi slutter, har jeg faktisk lige en ting og to at sige. For jeg holder øje med jer, nu følger jeg med. Så på den video, der kom ud, som er mega sej, hvor jeg er mega svedig nu og har gjort det rigtig godt, så skal I også sende jeres billede eller video ind for at se, at I laver jeres hjemmetræning, og I følger det her top seje program, vi har sat sammen. Så få sendt jeres video eller billede ind, og så kommer der nok nogle fede præmier til de heldige. Tak for i dag. Woo! Woo!